Så går man bare og passer sit job med at blæse blade. Og pludselig bliver man suget ind i en anden dimension! Ah! Mon vi så kan opgradere til endnu bedre udstyr og tjene endnu mere. Og vil du være med til at klare os endnu bedre imod YouTube-algoritmen, så like videoen, tryk på subscribe, slå klokken til og skriv en kommentar med, hvor mange dimensioner du har besøgt. Jeg ved ikke hvordan, men jeg har 38 millioner blade, ser det vist ud til. Jeg har altså ikke spillet off-cam eller noget som helst, men lad os kaste os ud i at få opgraderet muligheden for, i hvert fald, at vi kan købe den her. Hvad det så er, det er en ny blazer. Prøv at se, hvor meget den blazer. Den blazer bare det hele, og det kan vi ikke klage overhovedet. Og det er en nuclear leaf blower. Den er altså simpelthen atomdrevet, den her. Vi retter rundt med en radioaktiv blivblazer lige nu. Og jeg kan også købe max antal træer, jeg er ret sikker på. Ja, jeg har 34 millioner blade. Og max antal gødning? Ja, det kunne vi faktisk ikke engang. What? Jeg kunne kun op til 35. Jeg har lige brugt 30 millioner blade. Jeg kunne kun købe op til 24, og så har jeg altså kun 40k tilbage. Jeg ved ikke, om jeg har tjent penge, mens jeg slet ikke har spillet, eller hvordan det fungerer, det her spil. Men jeg klager dig ikke, i hvert fald, hvis det er de der små robotter, der har kørt rundt og klaret den for mig. Og jeg har altså også 2,6 millioner guldblade, vi skal have brugt. Men måske skulle jeg næsten have brugt alle mine penge på de her combo i stedet for. For det virker til, at man kan tjene åndssvagt mange penge ved at sørge for, at der er mega høje kombinationer. Men jeg har faktisk endnu ikke fået et eneste platinumblad. Hvordan i alverden får jeg platinumblad? Hvorfor er der ikke droppet nogen til mig endnu? Men prøv lige at se, nu har jeg lige fået købt sådan, så jeg faktisk har 6 af de her små roombager, der bare kører rundt og skubber blade. De er ikke så specielt gode, men ja, et eller andet skulle jeg bruge mine penge på. Og lige pænt, så høster jeg så bare penge. Og så har jeg allerede 1 million blade. Går meget stærkt lige nu. Men der står, at plus 20 mønter er anbefalet til det første level af prestige. Jeg har 300, næsten 400 mønter. Så jeg tænker, lad os trykke på den. Og jeg tror lidt, vi starter forfra med det. Eller hvad? Hvad sker der nu? Kommer vi ind i en... What? Vi kommer et helt nyt sted hen. Der er slet... What? Okay. Se der. Nu er der også blevet unlocket ringe og mønter og gems og det hele. Der er simpelthen en møntshop. Unlock areas. Okay. Lad os gøre det. Så har vi købt den. Printer adder. Man kan printe blade nu. Det lyder en lille smule lusket. Og med gems kan man købe ind i gemshoppen ting, som man beholder efter prestige. Det vil faktisk ikke være en dårlig ting og dum ting. Men vi har en masse opgraderinger, vi lige skal have fået styr på, som det er, vi havde tidligere, som vi skal derpå igen. Fordi vi jo lige startede forfra, så lad os se at få opgraderet. Og jeg kunne altså godt tænke mig at se, hvad den der printer er. Så nu har jeg købt en printer. Spørgsmålet er, hvad kan den så hernede? Den kan printe blade. Så kører vi sådan en printer blade. Hvor står den så henne? Men grunden til, at der ikke var platinumblade før, det er fordi, vi skulle hen i naboens have, som vi kan teleporte hen til her, og der er ikke noget lige nu. Og der kom nogle blade. Og hvad nu det? Skal jeg slå den, eller hvad? Hvad er det der? Er det noget, jeg kan gøre noget ved? Om det er noget, jeg skal gøre noget ved, eller hvordan er det? De ser bare ud, som om de er der. Nogle biller og nogle dyr. Jeg ved ikke helt, om jeg kan påvirke den på nogen måde. Nu forsvinder de. Og vent, jeg tror, det handler om at puste bladet på den. Det er det, det går ud på. Det går ud på at puste bladet på den, og så tror jeg, hvis det er, det lykkes mig rent faktisk at nakke den, inden den forsvinder, så får jeg et eller andet for det. Jeg har ikke rigtig nok blade eller ressourcerne til at kunne nå at gøre det, fordi prøv at se, altså det røde, det var meget dens liv er, det blå, det var meget tid, der tilbage på den. Hvorfor har jeg ikke set det her? More leaves, 100% basic leaf rewards. Ja, giv mig dog det, giv mig det flere gange. Åh, ups, nu kommer jeg til at bruge rigtig mange penge. Okay, vi gør det også med gold. Ja, jeg bruger al min gold penge. Sådan der. 12 giver de hver gang. Nu er de gode. Nu er de meget værd. Nu kommer vi til at tjene hurtige penge, mand. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt det? Måske skulle jeg tage og læse på tingene lidt ekstra. Der er en chance for, at vi kan nakke den der frø der. Yes! Og vi fik 401 blade for det. Vi kan købe et nyt område op. Bjerge. Lad os bare prøve det. Der er simpelthen en flagermus af en art. Men lad os lige tage tilbage til naboens have. Jeg gider ikke lige kæmpe mod en flagermus. Men vi har 500 guldblade, og det betyder, at vi kan få unlocket leaf combo, så vi kan få dobbelt så meget for alle vores blade. Og prøv lige at se den der fugl der. Hvis jeg kan få nok blade, så kan jeg nå at udrydde den der. Og den skal bare lige have lidt mere, der er masser af tid. Sådan, det er 1,4k. Nice. Lad os lige opgradere vores løveblæser, så vi har den lidt større. Jeg har relativt godt styr på dyrene her, så skal vi ikke tage op i bjergene, se om vi kan nakke nogle flagermus og sådan noget eventuelt. Hvis der dukker nogen op. Der er en. Lad os se, om vi kan få den. Der er også kaniner. Vi kan nakke små kaniner. Men jeg ved ikke, om der er nok blade til at nakke den der flagermus der. Den er et sted. What? En kæmpe. Så er der bare en kæmpe snemand. Jeg kan godt tænke mig at prøve at nakke kæmpe snemand. Han ser ud til, at han måske er lidt nemmere at nakke, når han er så stor i hvert fald. Kom on, han skal give meget. 8,2k gav han. Og nu er vi tilbage med den løbeblæser, vi havde, da vi tog afsted. What? Tag rensdyr. Men jeg tænker, det er på tide, vi får unlocket de her platinum leaf. Så vi skal se at få nogle af dem, og så finde ud af, hvad de kan give. Ser ud til at fokusere rimelig meget på de der auto leaf blower.
Jeg kan i hvert fald købe et par stykker af dem. Og det ser ud til, at vi begynder at få vores første platinumblade. 22 stykker er der. Lad os lige gå ind og bruge dem allerede på at få nogle flere træer og nogle flere platinumblade. Men jeg vil have en ny løvblæser. Så vi skal lige spare 500 platinumblade op, så vi kan få den nye løvblæser. Og lad os få købt den og så se. Den ser mærkeligt ud. Men jeg klager ikke, for prøv at se, hvor meget den kan skubbe og hvor lang afstand, mand. Den er effektiv, den her. Holy moly. Jeg har lige opgraderet fuld af de her autoblade blæser Roombaer, små robotter. De har fuld speed nu. Og deres blæsekraft opgraderer vi lige op til 6 ud af 20. Og hvor hurtigt de lader, den opgraderer vi altså også lige til 7 ud af 10. Og nu hvor vi har 5K, så kunne jeg altså godt tænke mig at købe den her. Hvad det så end er. Prøv lige at se en kæmpe gigablæser, vi har her. Prøv at se, hvordan den bare blæser, og så destruerer de der dyr der. Men på 0,5 hunden, den... kan jeg overhovedet nå at nakke hunden? Det tror jeg ikke engang, jeg kan. Nej, det nød jeg ikke engang. Men jeg er i hvert fald rensdyret, og i snemanden, den røg så lige lynhurtigt en tur. Men hvis vi skal opgradere vores... Hvad er det, en malerpensel eller sådan noget? Så skal vi have 500 bismutblade. Det der regnbueblade hedder bismutblade. Og så skal vi have 9,9K platinumblade, før vi kan få bismutblade. Og det har vi nu. Så lad os begynde at få dem. Og vi har mulighed for at opgradere til endnu en prestige. Men hvis jeg skal nå så langt, at jeg kan opgradere til næste område, skal jeg have mindst 500 mønter. Og jeg skulle gerne have mere end det. Så med 250 mønter er vi langt fra på nogen måde overhovedet tænkt os at trykke prestige igen. Og der fik vi det første bis på bladet. Yes, let's go. Lad os se, hvad vi kan opgradere herinde. Vi kan opgradere vores autoleaf blower, så de kan give skade til de der dyr, der er rundt omkring. Og puste endnu kraftigere. Og det, der kommer efter bis på bladet, er cosmic leaves. Okay, det her, det begynder at blive avanceret. Det bliver interessant at se, hvad den der malerpensel, den kan gøre. 500 bis på bladet. Vi mangler 40 mere, så er vi der. Lad os se, hvad den kan. Malerpenslen. Puster den overhovedet, eller er det bare en kæmpe stor malerpensel, jeg render rundt med her? Det ser ud til, den i hvert fald får kastet rundt med det godt rundt. De flyver bare rundt det her. Jeg har nu 12 af de der små kørende robotter, og de er blevet meget dejlige lækre. Eller, det ved jeg faktisk ikke. Jeg vil lige prøve at stå helt stille, og så se, hvor meget de kan klare selv. For de puster faktisk rimelig meget. Men de kan næsten tage det hele selv. Jeg står helt stille, men de er også kun næsten. Ikke helt. Men det kan vi jo sådan set gøre noget ved. Pustekraften kan vi opgradere en hel masse. 17 ud af 20, så er den oppe. Vi skal også lige gøre sådan, så de giver noget skade, når de bomber ind i de der dyr. Og så har vi ellers fået udviklet en hel masse. Og så er det altså bare et spørgsmål om at få købt en masse træer, en masse gødning. Opgradere vores combos, sådan så vores combo, de kan være på max. Det kan tjene åndssvagt mange bladpenge. Men vi kan ikke få unlocket nogle nye områder, og vi kan ikke få unlocket nogle nye blade eller noget som helst. Så lige pt. Handler det faktisk om at spare en masse mønter op til det her prestige, så jeg kan få det næste level. Og jeg ved ikke, jeg vil gerne have over mindst 2.000 mønter, før det er, det kommer til at ske. Men der kommer alligevel til at være et godt stykke tid. Men så er det jo faktisk meget belejligt, at jeg tjener jo faktisk en hel masse ting, selv når jeg er offline. Det er nemlig sådan, det jeg spiller, når man er offline, og det er derfor, jeg havde så mange millioner i starten. Så tjener man stadig blade. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig de 75 juveler, sådan så jeg har mulighed for at beholde mine tools, efter det er ved at trykke prestige. Det kunne være fedt. Som jeg sagde, så tjener man altså stadig blade og penge, når det er, man er offline. Og prøv lige at se, hvor meget jeg har tjent. Jeg har 4,5 milliarder. Ikke millioner, milliarder. Guldblad 1,1 milliarder, 183 millioner platinumblad og 168 millioner bismutblad. Og der kan vi altså bare lige hoppe ind, og så kan vi, lad os købe buy max. Bro, jeg kunne ikke engang købe max fertilizer her, selvom jeg prøvede. Og så lad os købe buy max på det, alt andet, som vi har mulighed for her. Og så guldbladene også, buy max gold. Ja, det var heller ikke engang max på den. Ej, jeg skulle have købt combo multiplier. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Ej, okay, det er fair nok, så tjener vi bare flere guldblad, så kan vi købe combo multiplier og få mere multiplier senere. Det bliver ikke noget problem. No worries. Og så har vi naturligvis platinumbladene. Er der nogen multipliers, vi skal have der? Nej, det er der ikke. Så lad os bare købe max antal. Der fik vi 30 ud af 30 træer. Og gødning op til 39 ud af 50. Vi er så stadig langt fra at få max af det. Altså, jeg har de der små rumbærer, der bare kører rundt og klarer et super godt stykke arbejde, egentlig. Altså, selvom jeg måske ikke engang behøver dem, fordi prøv lige at se her. Med min malerpensel skal jeg bare fyre den med afsted. Og hvor mange har vi tjent? Prøv lige at se. 5,5K har vi tjent offline på mønter. Og jeg snakkede om, at jeg gerne ville have cirka 2K mønter. Så det passer jo meget godt her. Men lad os lige få købt max træer her. 30 ud af 30 bismut træer. Sådan. Og så er der en masse juveler herinde, vi lige skal have claimet her. Sådan så vi får... Hvor mange får vi egentlig af dem? Det ved jeg ikke, om der er flere. Jeg tror, jeg trykker bare lige claim all der. Så fik vi 41 har vi. Så hvis vi kigger ind i juvelshoppen. Jeg vil stadig rigtig gerne have den her, hvor det er, at det er for 75 juveler, så kan vi få, sådan så vi beholder den her malerpensel og andre gode ting og sager. Når det er, at vi skal videre. Det kunne være rigtig fedt med prestige, fordi vi skal have trykket prestige. Men som sagt, så bliver det altså ikke i den her episode. Det bliver først i næste episode. Men nu vil jeg lige teste af, hvor meget man tjener efter sådan 24 timer næsten. Det var 20 timer, men det var næsten 24 timer, ikke også? Og Cosmic Leaves.
bliver det næste trin, når det er, at vi skal teleport videre til det næste sted, som koster 500 mønter, som vi ikke har lige nu. Men det får vi senere. Men prøv lige at se. Ting og sager, vi kommer til at tjene, der er røde mønter. Vi skal have 1 milliard røde mønter, før vi kan få 15 milliarder, 100 milliarder! Og så er der noget grønt, og så er der 300 ost. Jeg ved, hvad 300 ost går ud på. Det er uanset hvad, så det går godt. Og det er det vigtigste, at det går godt for os. Men så glæder dig til næste gang, hvor det er, vi trykker på prestige-knappen. Nu lader jeg den køre et par dage mere med offline, så vi tjener rigtig mange mønter, så vi kan få rigtig mange gode ting, når det er, vi kører videre hen til næste gang, at vi kommer i Leafblower Revolution. Vi ses i næste video. På gensyn alle sammen. Hej hej!